Vi starter med 500 gram sojabønner, og vi skal lave sojamælk. Og sojamælk, det er jo bare, man tager og blender nogle sojabønner, og så koger man dem, og så siger man dem. Og så har man sojamælk af det, der er siget af. Det skal dækkes med godt med vand, og så skal det stå natten over 6-12 timer, indtil det er svulmet godt op. De har slugt en masse vand. De bliver faktisk cirka dobbelt så store på hver led. Inde i sojabønnerne, der findes der et enzym, som gør, at de bliver bitre, når de bliver blendet. Men hvis man varmer sojabønnerne op først til over 82 grader, så slår man enzymet ihjel eller ødelægger det. Og så kan man blende dem, uden at de bliver bitre. Det vand, de er varmt op i, det hælder vi bare fra, det skal vi ikke bruge til noget. Og så blender jeg, og i min blender, der passer det med, at det her måleglas, det er 2 dl. Og dem tager jeg 2 af, det vil sige 4 dl bønner. Og så lige så mange dl vand. Eller rettere sagt, jeg starter med lige så mange dl vand. Men i alt, så bruger jeg altså 1 del bønner til 2 del vand. Nu starter jeg først lige med 2 glas bønner og 2 glas vand. Og der må du se på din blender, hvor meget du kan have i. Og det skal blendes godt. Og til sidst så kommer jeg lige et glas vand mere i. Forsigtigt. Så har vi sprøjteballade. Og når den så bliver en rigtig fin, så er det bare at hælde den til side over i en stor gryde. Og jeg viser dig senere, hvorfor gryden den skal være stor. Jeg tager så lige, der var 3 glas vand i nu, og nu kommer så det 4. glas vand til de 2 glas bønner. Sådan, det kan også bare hældes direkte i gryden, det er ikke så vigtigt, den bliver gjort ren. Og så er det bare at blive ved, og til sidst så har man sådan en blanding her af blendede bønner. Og det skal så bringes i kog. Og det er vigtigt at røre godt rundt, fordi at det er ligesom vand at koge faktisk, og det brænder nemt på i bunden. Og når det begynder at koge, så har man den her mælkevulkan, man risikerer. Det er en af grundene til, at man skal bruge en rigtig stor gryde. Det her det er en 9-liters gryde, og jeg synes alt, der er mindre end det, så er det faktisk bedre at dele over i 2 portioner, hvis man skal bruge for eksempel en sådan normal 4-liters gryde. Fordi altså, det, lad mig sige af personlig erfaring, det er svært at vaske af komfuret. 30 minutter. Skal det koge? Og det giver sådan en fin skin, og det er faktisk en specialitet, som japanerne de står og tager fra. Og så pakker de mad ind i det og sådan noget. Det gider jeg altså ikke. Bare rør det rundt, så bliver det rørt ud i. Så skal vi sige bønnerne fra. Eller okaran hedder det. Jeg ved ikke, hvad det betyder på japansk. En si og dobbelt lag ostelade. Tredobbelt. Man kan ikke få for mange lag ostelade, faktisk. Ja, det kan man sikkert godt. Jeg har ikke prøvet med mere end 2-3 stykker. Så op med det, når lidt af det løbende igennem. Til sidst, så kan man godt, hvis man har en si, der er stor nok. Så kan man godt få det til hele til at være der i på en gang. Og så løber det der nede i bunden der, det er så sojamælken. Og så lader vi det stå. Det er også for varmt til at håndtere rigtigt. Se, nu er det mest af væsken løbet fra, eller sojamælken løbet fra. Så er der kun bønnemosen tilbage. Og så skal vi klemme ud. Og hvis du ikke har hår ude på fingeren, så gør det altså ondt det her, fordi det er varmt. Så det er nemmere lige at køre det over på en anden skål, og så presse med en grydeske samtidig med, at man drejer. Så brænder man sig ikke helt så meget. Og det her, det er den okara, der er tilbage. Og den er rigtig god at bruge. Den kan bruges i fars, for eksempel. Man kan komme den i brød. Man kan lave mysli af den, eller morgenmix. Det har jeg også en opskrift med på sitet. Og alle mulige andre ting. Nogle af de steger dem også til frikadeller. Så skal der salt i sojamælken. Der skal sukker i, og det skal man altså ikke springe over, selvom man synes, det måske virker lidt husstående, for ellers smager det altså noget pjask. Salt og sukker, så det ændrer fuldstændig, hvordan det smager. Så er der ikke andet at gøre.
gøre, når kom det i køleskabet. Og nyd det, som man har lyst. Så god fornøjelse.